Den løbske satellit Urs tumler i disse minutter igennem rummet med direkte kurs mod jorden. Dele af den vil ifølge eksperterne komme igennem jordens atmosfære, og der er rent faktisk en lille risiko for, at vragstumper kan ramme Danmark. Så dagen igennem har mange haft øjnene rettet op mod det blå. Måske nogle fly eller et andet. Der er sgu ikke nogen satellit der. Skyer og kun blå. Så ser jeg nogle skyer og en flot blå himmel op bagved. Den er ikke sådan helt lige til at få øje på. Og jeg ser ikke nogen satellit. Men selvom den er svær at se, det er snart at komme, hvis jeg skal nå at se den, har den været det helt store samtaleemne i dag. Danmark risikerer at blive ramt, når en amerikansk satellit sent i aften rammer jorden. Der har været meget stor interesse, både fra medierne og fra den almindelige befolkning, for det her emne. Og det er jo selvfølgelig, fordi et eller andet sted stikker det også, at vi måske selv kan blive ramt af et eller andet. Der er en lille bekymring. Ja, nogen er altså bekymret. Håber da ikke, at det kommer til at skade nogle mennesker i hvert fald. Håber det lander et sted, så det ikke kommer til at have nogen påvirkning, ikke? Mens andre tager det stille og roligt. Så kommer der noget mystisk, så ser vi det nok, ikke? Der er måske heller ikke grund til den helt store bekymring. Det er en ret lille risiko, så den er jeg ikke rigtig bange for. For som det ser ud nu, vil satellitten ramme et sted mellem Limfjorden og det sydlige Sydamerika. Der kommer hul i jorden. Og allerede fra morgenstunden har Beredskabsstyrelsen været klar. Vi vil nok bruge et af vores specialberedskaber i Herning eller på Sjælland, som kan indsættes mod den her hændelse. Men selvom risikoen for at blive ramt af satellitten er næsten lige nul. Den rammer højst sandsynligt vandet. Risikoen er meget, meget, meget beskeden for, at nogen kommer til at lide overlast. Ja, så er det ikke sjovt, hvis den faktisk rammer en selv. Hvis den rammer for eksempel et hus, så vil den givetvis lave et hul i taget. Så de fleste krydser fingre for, at de selv går fri. At den lige skulle ramme mig, hvorfor skulle den det? Og kigger op i loften og løg, om den falder ind og så fra, for man ved ikke, hvor den falder. Og den vejer altså rimelig meget, kan man sige. Det er der ikke noget at gå ved. Jeg tager det sådan, som det kommer. Ja, det sidste nye er, at NASA nu regner med, at satellitten vil ramme jorden sent i nat eller i morgen tidlig dansk tid. Og hvis man ikke har mulighed for at holde blikket rettet mod himlen i aften, så husk at tænde for TV'et kl. 21. Her fortæller vi, om jorden består endnu.